Velkommen til den her video i sommerhuset. Vi har lige købt en sjov lille hval, som giver vand. Og jeg håber, vi kan få den til at virke. Jeg ved ikke. Prøv at kigge på den. Der er noget galt med Søren. Prøv at tage den. Der er et eller andet galt. Den gider ikke snurre rundt. Nej, den sidder ikke fast. Med som er løbet. Ja, så der er noget, der ikke er helt rigtigt. Nu kommer de to twins i ens bluser. Skal morfar lave den, Mæsseren? Nej, det er nok derfor, de ikke flagrer de der. Det er jo meningen, at de skal flagre de arme. Skal morfar lave den? Ja, den skulle sådan gøre sådan med vandet, ikke? Ja, den skulle sige, uh-huh. Ja. Nå, så må vi se, om vi kan få den til at virke. Nu er vandet der. Ej, nu stopper den igen. Thomas, stop, så er det pjat. Du er simpelthen den mest drillesyg ever. Thomas, han er simpelthen... Så stopper du. Har du ikke lige fået en bluse af mig i dag? Er jeg flot i den? Ja. Så er du twins med Brian? Ja. Det er faktisk en hummel. Det er hummel, ja. Vi købte ned i byen, og synes faktisk, den er ret flot. En flot farve. Ja. Ja. Og din kasket, er det amalie, eller? Det er amalie, du har. Det er amalie, tror jeg. Ja. Ser godt ud. Ja. Selvom du er drillesyg. Ja, ja. Skidt, ja. Er det sjovt, Pia? Thomas, vi har da også taget kort med, så vi kan spille 500. Ja, så lad os da hente kortene. Og, men der ligger også nogle kort inde på bordet. Jeg ved ikke, om det er Michelles kort, eller... Nej, det er nogen, vi fandt i skuffen. Okay, den kan vi da også lige prøve at se, om der er alle kortene af dig. Jeg har... har du fået benskat? Har du fået ben? Åh, du våd! Hvordan er det, Sofia? Hvad? Er det dejligt? Ej, nu slukker den. Holly, stop! Det er nok Holly, der driller. Er det Holly, der driller? Er det Holly, der driller? Skal du prøve? Hvad siger du? Stop den! Ja. Endelig kørte den store lastbil, som larmede. Den er kørt nu, så jeg håber, I bedre kan høre videoen nu. Vi hygger som sagt her i haven, og vi har sat indbagt laks over inde i køkkenet. Vi skal have indbagt laks, og så skal vi have pomfritter, salat, og så skal vi have pølser til børnene. Er det sjovt? Jeg ved ikke, om man kan se. Kom så, Michelle! Hvor er du sej. Jeg ved ikke, om man kan se strålerne på min video. Vi skal have barren, Pia. Nå, er det det? Ja. Du skal have barren, drengene. Ej, du er sej, Michelle. Mason, så er det din tur. Det er din tur, Mason. Wow. Åh, du er sej, Holly. Jeg ved ikke, om I kan se strålerne. Men der er faktisk stråler. Står du lige i regnstrålen, skat? Vi kan bade. Ja, I kan også bade. Vi har købt et surferbræt i dag. Vil du lige vise vores nye surferbræt? Mor, nej. Nå, der er en papegøje på. Ej, er det dejligt varmt, Holly. Ej, nu bruger du det der. Det er rigtig dejligt varmt, kom an. Men vi har også kort med, Nadia. Må jeg mærke. Ej, det er da dejligt. Det er vandet, hva'? Jeg vil dig
dejligt. Så skynd dig ind og tis. Nej. Du skal ikke tisse i vandet, skat. Åh, sæt dig nu ned. Åh. Det er ikke meget dejligt. Hvad tror du selv? Kan jeg få den der ned i vandet, den der blæksprutte, eller hvad er det? Åh, jeg er så... Ej, skal jeg prøve at rykke den, så I får regnet? Ej, så ryk den, Holly. Så kan jeg ligge og få regn i hovedet. Jeg lever i hvert fald i søvn, så dejligt er det. Hvad spiller I? Spiller 21. Åh, det kender jeg ikke så godt, 21. Jeg ved godt, der skal være med, men jeg vil altså bare lige smage. Nej, du må ikke pysse mere end 21. Så bytter jeg også. Hvad sker der? Ikke så tæt på grillen, Holly. Ikke herovre. Hvad er det, Madsen? Hvad gør pigerne? Hvad gør pigerne? Mere vand. Hvad gør de? Har mere vand. Gør de noget med vandet? Mere vand. Mere vand? Nu stopper vandet. Ej, nu stopper vandet, Madsen. Spiller du syvkabalen? Ja, det gør jeg. Det er hyggeligt, ikke? Jo, det gør jeg hos min farmor Alice. Ja. Når altid sommerhus og kulhus, ikke? Jo, jeg lærte det. Og så skulle vi altid lære syvkabalen. Ja, det var min mormor, der lærte mig syvkabalen. Ja, jeg tror også, det er sådan meget... Det er hyggeligt. Mormor, der har lært dig også. Syvkabalen. Hvad? Kender du ikke syvkabalen, Brian? Nej, jeg kan ikke syvkabale. Nej. Jeg kan have syvkabalen, og så kan jeg det der æderkop. Æderkop? Er det godt surferbræt? Kan du? Jeg kigger, Holly. Så kom, Holly. Pas lige på, ikke at lande på Sofia. Åh, du er tæt på. I skal lige passe på hinanden. Går den op, Thomas? Ja, det gør den. Den wow, fedt. Første hug. Der ligger håndklæder derovre. Må du gå, skat? 6'er og 7'er. Jeg tror, dit ligger derovre. Så går 7 kabalen op alligevel. Ja, det gør den her. Den gik op, det var da. Fedt, skat. Det er 6 og 7, der er. Ej, det er ikke tit. Jeg tror lige, jeg går ind og ser til Nadia ja. Maden. Hyggeligt, sidder du og laver mad? Med moster? Åh, det er hundes kødben. Skal mamma tage det? Ja. Hvor? Hvad siger du? Nede. Har du tips om munden? Nej. Du må ikke falde ned, vel, Madsen? Ja. Du skal huske at sidde pænt. Du skal sidde pænt, ikke? Du skal sidde pænt, ikke, skat? Nej, ikke slik på kameraet, skat. Hej, mor. Hej, skal I ud og skifte tøj? Åh, oh, Madsen. Pas på, du ikke falder ned, ikke? Vil du have? Så kys dig. Elsker dig. Elsker dig. Ja. Elsker dig. Elsker dig! Gaja! Ej, hvad betyder det? Pigerne skal have... Det kan være, du vil fortælle menuen. Jamen, der er laks, indbagt laks og pomfritter i år. Ja. Og så kommer der pølser til dem, der ikke kan lide laks. Ja. Og bærnæggesauce. Og så kommer der også... Så godt ud. Så godt ud. Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Nu vil vi spise aftensmad. Hold om larm. Tak fordi I så med. Der er gang i den.